alle sammen. Jeg vil godt vise jer nogle ting. Jeg vil vise jer. Vi har lige fået en ny ting, og den har kostet 130 kroner, og vi vil gerne vise jer, hvordan man bruger den. Og der skal først batterier i. Men det har vi ikke. Så er det den her ud. Prøv. Det tager lidt tid at få det på. Ja. Jeg skal lige vise jer noget. Det her er mig. Kan man ikke så. Nå ja, okay. Jeg prøver. Og så kan man tænde den herude, og så kan man sådan. Nu stiller jeg den for eksempel op sådan her. En hygge. Det var også bedst i starten. Og så kan man sådan køre her, og så kan man den også op på den. Det var sådan noget. Den er svær at styre. Ja, der er hans telefon. Det er vores juletræ, ja. Jeg skulle næsten så lave den grene til den. Og man kan få den i HH og hvis der er nogen, der gerne vil have den. Ja. Og det er sten. Det er hurtigt. Det leger nærmest med lyset. Okay, man kan også gøre sådan noget. Man kan også stille den sådan her. Som en parkeringsting. Så for eksempel, så hvis man leger, at man er i gang med at tage en køreprøve, så kan man gøre sådan her. Ja, men det var det, vi gerne ville vise, og bare så vidt, at de er svære at spille. Ja.